Det er rimeligt, at vi omfatter dem med den største gunst, om hvem vi ved, at de med største udgift og arbejde tjener byens tag. Da nu nærværende brevfører, oldemændene for skrædernes og overskærernes broderskab og gilde i vor by, og de skrædere, der hører dem til, efter evner, ligesom andre borgere, bestandigt udreder og betaler til vor bys befæstning og skatter af deres hænders arbejde, har vi ved nærværende brev ville begunstige nævnte oldemænd og overskærer og deres broderskab og gilde skrå med sådan forret, at ingen, hvem han end er, i fremtiden på nogen vis uden samtykke og særlig tilladelse af os og nævnte oldemænd, må overskære tøj og tilskære eller sy nye klæder her i byen. Brev udstedt af byrådet i Ribe i 1349. Velkommen til Middelalderlig! Ja, velkommen til Middelalderlig. En podcastserie om rekonstruktioner af middelalderen i nutiden. I løbet af denne podcastserie kommer vi til at dykke ned i mange forskellige aspekter af middelalderens arv og genkomst i dagens Danmark. For denne periode kan rekonstrueres på mange måder. Litterært, på film og selvfølgelig på et middelaldermarked. Men for nogle er det ikke slutresultatet og helhedsbilledet, der er det vigtigste, men derimod vejen dertil. Ved at rekonstruere selve metoder og processer fra den historiske middelalder, lige fra metalarbejde til pileflet, kan man måske lære noget om livet i middelalderen, og hvordan det var at være håndværker for mange hundrede år siden. Mit navn er Valdemar, og jeg er jeres faste vært her på Middelalderlig, der produceres i samarbejde mellem Horsens Middelalderfestival og Aarhus Studenterradio. Og i dette afsnit vil jeg netop, i samarbejde med min medvært Lasse, undersøge det fænomen, der er middelalderistisk håndværk. Hver sommer på de mange middelalderfestivaler rundt omkring i Danmark, kan man finde utallige boder. Boder med smedarbejde, hvor man kan købe bestik, spænder og økser. Keramikboder med krus og skåle i alskens farver. Boder, hvor der arbejdes i træ, som enten skæres, saves eller flettes. Og mange, mange flere slags. Men præcis hvor meget ved vi egentlig om middelalderens håndværk? Og hvordan gør dem, der driver disse boder, i forhold til efterligende teknikker, der efterhånden er meget gamle? I dette afsnit af Middelalderlig kommer vi til at have gæster fra forskellige sider af dette vidensspørgsmål. Vores første gæst er en middelalderarkæolog, der har arbejdet med håndværk gennem mange år. Dernæst taler skiftevis Lasse og jeg med hver vores håndværker, som i praksis arbejder med teknikker, der i moderne blik kan forekomme ret gammeldags. Begge har tidligere haft stand på Horsens Middelalderfestival, og den ene af dem skal endnu en gang i år. Men lad os først tage et besøg ud på Moesgaard. De fleste lyttere er nok bekendt med det store og imponerende museum, der ligger lige uden for Aarhus. Men det er ikke museet, vi skal besøge i dag. Derimod er det den gamle herregård, som har lagt navn til museet, og i hvilke lokaler udstillingerne plejede at befinde sig, frem til opførelsen af den nye bygning. Her kan man dog stadigvæk finde mange fund fra middelalderen. Ikke udstillet, men på arkiv, i det de bruges til forskning og undervisning. Her uddanner Aarhus Universitet nemlig fremtidige generationer af arkeologer, og mange bøger om blandt andet middelalderen bliver forfattet her. I dag skal vi tale med netop Reiner Asbach, der er lektor i middelalderarkeologi. Da jeg møder op på hans kontor, har han allerede begejstret fundet flere æsker med fund frem fra arkiverne. Så nu er jeg så taget ud på Moesgaard, hvor jeg sidder med Reiner Asbach, lektor i arkeologi ved Aarhus Universitet. Og Reiner, har du ikke lyst til at fortælle os lidt om, hvad du generelt har arbejdet med inden for arkeologien? Ja, mange tak for din interesse, at du kommer herop. Velkommen til selvfølgelig. Jeg er historisk arkeolog, det vil sige, at jeg arbejder primært med perioden mellem vikingetid og 1950'erne. Jeg skrev min PhD afhandlingen om skomejeri og pelsforarbejdning, og har derfor også et stykke praktisk erfaring med kontakt med reenaktorer, hvordan de fremstiller genstande, og en central del af mit arbejde
er keramik, og at se på fremstillingsspor på keramik og kakler og andre ting, og selvfølgelig er genstande altid spændende for en arkeolog. Den allervigtigste metode, vi bruger for at få oplysninger om håndværksprocesser i middelalderen og nyere tid, er jo, at vi jagter genstande. Og der begynder faktisk overgangen mellem akademisk arbejde, hvor vi kun ser på genstande og analyser det, og reenactors arbejde. Ja. Reenactor er jo nogen, som virkelig nøjagtigt forsøger at rekonstruere middelalderens og nyere tids håndværk. Og vi har jo en smedehold her på Moskva, som eksperimenterer med forskellige metoder. Jeg har jo nogle stykker såkaldte Jakoba-kander, altså en høj, slank kander, som kommer fra Rhin-området omkring Siegburg og består af stentøj. Stentøj er et virkelig hårdt materiel, og når du ser nøjagtigt på overfladen, kan du se flere træriller, helt koncentrisk. Og der kan du rekonstruere ved at se på genstand, at det var en klump lær på en hurtig roterende drejeskive, som bliver trukket op. Ja. Ja, og du kan se spor af druk op processen, fordi vi har her mere, flere trin faktisk af den drejningsproces. Og når jeg kigger på den her, så kommer jeg faktisk til at tænke virkelig meget på de kander, som de har på Horsens Middelalderfestival, fordi jeg kan godt se, hvor de får deres inspiration. Ja. Altså der har de jo, de har forbud mod plastik på festivalen, så du må kun drikke keramik. Ja, og det er dejligt. Problematikken med moderne, altså jeg ser mange rekonstruktioner på middelaldermarke, hvor du har dejlige kopper, som mere eller mindre imiterer de middelalderlige ting. Altså den kommer her jo fra 1400-tallet. Men det er rigtig svært at finde den rigtige opskrift til lær. For de lær, som de har forarbejdet her i Siegburg, det er en proces, den skal ligge i flere år i virkeligheden. Og det skal blandes med sand, eller skal blandes med vand, skal blandes med urin, for at få den rigtige konsistens, du kan bruge. Og de fleste middelaldermarkeder, som jeg har besøgt, der finder vi keramik, som er lavet af moderne lær. Mm. Altså det har den historiske form, eller efterligner den historiske form. Men når du ser på selve materiale, så ser det kunstigt ud. Fordi de moderne industrilæger, de er jo blandet og fuldstændig ensartet gennemarbejdet. Og det er rigtig svært at finde den mellemvej mellem rigtig god håndværkskunst og god håndværksforarbejdning i senmiddelalder og den moderne industriløsning. Så det er især materialet, der... Det kræver vel lang tid at skulle rekonstruere præcis det samme materiale. Ja. Modern pottemager, der er jo mange, som dyrker det som hobby, eller producerer det også som kunstner, de har jo deres egen håndværkstradition, som de har udviklet eller lært måske fra deres mester i løbet af de sidste 20-30-40 år. Men det er selvfølgelig forskelligt fra vores historiske teknikker, og hyppigt kender vi bare ikke, hvordan en historisk teknik så ud. Altså den nøjagtige jagttagelse og se præcis på genstande, hvad kan vi se, hvilke produktionsspor, det er den vigtigste traditionelle kilde i arkeologi, og det kan du også bruge i forhistoriske perioder, fordi om det er nu stenalderskrukker, du arbejder med, eller 1800-tilskrukker, det er de samme metoder. I historisk arkeologi, altså der arbejder vi med tiden mellem vikingetid og ca. 1950, eller senere, har vi jo andre kilder til rådighed. Og der er selvfølgelig fuldstændig dejligt, at der eksisterer nogle trykte bøger og detaljerede beskrivelser med billeder ind. Altså en af de mest berømte, der har jeg her, er det såkaldte Standard Bone fra 1568, hvor den kunstner Jost Ammann har lavet fantastiske drasnit til et digt skrevet af Hans Sachs. Og der ser du detaljeret de forskellige håndværksprocesser. Det er en kort beskrivelse, det er skrevet på tysk, men Jens Vello har produceret en dansk udgave, hvor det hele er oversat, hvor du detaljeret kan se, hvordan arbejder en skovmager for eksempel. Ja. Ja. Og hvordan holder de værktøj, hvordan håndterer de med værktøj. Det er vigtige oplysninger, og vi ser også indretning af en værksted, billige kilder, er helt vigtigt og afgørende for at rekonstruere middelalderen. Er det noget, der først kommer her i senmiddelalderen? Altså de ældste fremstillinger af håndværk på billeder,
Det er fra 1400-tallet, vil jeg sige. Ja. Altså, vi har nogle kalkmalerier i Borgerhuset i Schweiz, og nogle få kalkmalerier også i danske kirker, som viser, hvordan genstande bliver brugt. Det er faktisk en egen genre af visse forskellige håndværksgrene, som bliver moderigtig i renaissancen, hvor der opstår rigtig store encyklopædier, som beskriver, hvordan helt detaljeret det foregik at producere en ting. Altså, Grünitz encyklopædi er berømt. Den bliver skrevet siden ca. 1750 med en enormt detaljeret beskrivelse af traditionel håndværk, som ligger nu også på nettet. Set med øjne fra 1750, det er ikke helt middelalderen, men håndværk er jo meget konservativ, og det betyder, at mange teknikker, som er beskrevet og brugt og aktivt indsat i 1750, før den store industrialisering kommer, de svarer middelalderens metoder. Vi har nogle ældre tekster, altså Georg Agricolas 12 bøger om hytteteknik og minedrift. Ja, de går tilbage til senmiddelalderen. De her tekster i senmiddelalderen, er de i forbindelse med lavdannelserne, at de bliver mere almindelige? Håndværksmester, de var ikke så vildt med at skrive tekster i virkeligheden. Altså, der har vi den situation, Georg Agricola. Agricola er det latinske ord for bauer på tysk. Der var hans navn. Ja. Han var læge og var bare interesseret i, hvordan folk har det, som arbejder ind i minedrift. Ja, og som biprodukt af sit arbejde som læge, begyndte han at beskrive det. Hvorimod lavdannelse, det giver en systematisering af uddannelse og oplæring af folk. Altså, der har vi en mester, der har vi en lærling, og den største del af forskrifter, vi har fra danske lave, den omhandler uddannelsesprocessen. Men det er forholdsvis korte beskrivelser kun af selve processerne. Altså, når du går hen i det til moderne autoværksted og spørger en af de håndværkere om, at de skal beskrive, hvordan man skifter en udstykningsrør, de vil have store problemer, fordi det er jo ikke deres metode, de arbejder og lærer. Det, de gjorde, det var jo at demonstrere lærling, hvordan man gør det. Så skal lærling prøve dem, hvordan man gør det, og hvis det var okay, så fik han ros, og hvis ej, fik han kritik, og bliver korrigeret af mesteren. Altså, det er en anden slags oplæringsproces, end det har på universiteter. Mm-hmm. Og det er faktisk hyppig også et problem, at folk, som kommer fra Gloucester, altså munke, de har jo skrevet mange tekster, de beskriver håndværksprocesser, som de ikke selv fortæller. Altså, hvis jeg beskriver, hvordan man udskifter en udstykningsrør, eller hvis jeg var en munk og skulle beskrive i senmiddelalderen, hvordan en smed svejser en æg på en bred bil, så vil jeg ikke se halvdelen. Det er det, som er relevant for processen. Det er en stor forskel, om du arbejder med dine hænder, eller om du bare ser, hvad der foregår, og noterer, hvad du har forstået. Nu er det jo netop senmiddelalderen, som er i fokus ved Horsens Middelalderfestival. Mm-hmm. Jeg tænkte på, kunne du have lyst til at fortælle os lidt om, hvordan håndværk udviklede sig gennem middelalderen, altså fra tidlig middelalder hen til senmiddelalder? Ja. Hvad kendetegner specifikt senmiddelalderen? Ja, altså i tidlig middelalder, der er jo håndværk noget, som er tæt knyttet til stormandsgård. Eller de få kloster, som eksisterede, hvor nogle munker har beskæftiget nogle håndværk. Altså det er helt tæt knyttet til herskabsforhold. Og når der kommer byer, så mellem 1100 og 1200-tallet, så begynder faktisk også nogle håndværkere at arbejde i byer, som mere eller mindre frie mennesker, som er faktisk entreprenører og kan købe ind deres råmaterialer og forarbejde den. Og der begynder, lidt afhængig i hvilken region vi er, altså i Frankrig allerede i 1100-tallet, i Tyskland i 1200-tallet og i Danmark i 1300-1400-tallet, lavdannelsen, hvor de forskellige håndværkere i byer begynder at kontrollere deres produkter. På den ene side for at garantere kvalitet, at når kunder kommer og køber noget, de får noget fornuftigt for deres penge. På den anden side at bekæmpe ledighed. Det er også et problem, hvis der er for mange, som arbejder i håndværk, så falder priserne, og de kan ikke leve af deres arbejde. Det er også et fænomen, som vi kender i det med leveringsbuder, som kører rundt og sælger pizza og andre ting, hvor konkurrence mellem
leverandør er så stort, at de faktisk ikke længere kan leve af det. Og det vil lov forhindre ved at reglementere præcis, hvordan produkterne ser ud, men også antal af lærlinge en mester modtager. Og han skal formelt optages i lov som mester, som kræver som regel, at han er gift med en kone, som selv var datter af en mester, og kan overtage i ideel situation mesterens værksted, hvor han kan fortsætte at arbejde med. Det er en, på den ene side en rigtig god løsning for at garantere kvalitet. På den anden side fører det til, at hele håndværksproduktionen er frosset. Ja, der kommer ingen forandringer. Der er intet rum for dynamik. Det bliver et problem, fordi samfundet vokser jo, og befolkningen vokser, særligt i renaissancen, og der bliver fremstillet ikke nok redskaber og varer for at tilfredsstille alle, som havde brug for værktøj, for eksempel. Og der er to løsninger. Den ene løsning er, at du importerer fra andre byer, fra Nederlandet, fra Tyskland, fra Frankrig, fra England, som sætter igen pres på produktion i købsteder. Den anden metode, det kender vi fra Sydtyskland, er det såkaldte forlæsvæsen, at store entreprenører, der er købmænd, de betaler håndværkere, som sidder på landsbyer, bare for at producere for eksempel tekstiler. De betaler deres råvarer, de får tekstiler tråd leveret, så får de en vævestol leveret af købmænd, så skal de sætte hele dagen foran vævestolen og producere store mængde tøj, som købmænd kan sælge i hele verden. Ja. Så det er den nye forlæsproduktion, som faktisk er en bruttoindustriel løsning. Nu nævnte du lige kort det med, at man skal ofte, eller man kunne for eksempel blive gift med mesterens datter. Hvilken rolle spiller kvinder i forhold til det her håndarbejde? Altså i virkeligheden en stor rolle, altså vi skal altid se en værksted som familieopgave, hvor selvfølgelig konen, men også datter og selvfølgelig sønnerne arbejder med og bliver oplært i håndværk. Og det er jo spændende, når en mester dør, så har hans enke lov som regel at fortsætte med håndværk i et år uden ny husbånd. Men efter et år skal hun gifte sig med den næste håndværker, fordi der er en mesterplads i købstad, som skal besættes. Men det betyder jo, hvis hun må arbejde et helt år uden mester i huset, at hun har alt kendskab, hun har brug for at gennemføre håndværk. Altså det er helt klart ikke kun mester, som arbejder der i butikken og værkstedet, men det er hele familien. No, og det er netop også den proces af oplæring, der er ikke tilfældig, at de nye mester skal gifte sig med en mesters datter, fordi hun er jo også faktisk uddannet, selvom hun ikke har det formelle eksamen som lærling. Altså vi har faktisk mange kvinder, som er velbekendt med håndværksproduktion og kan gennemføre alle de trin, selvom det er virkelig, virkelig sjældent, at vi finder i skriftlige kilder henvisninger, at der var en kvinde, som har produceret svede eller tøj. Ja, de får ikke så meget af æren. Ja, det er sjældent. Men der var også nogle håndværk, som havde været primært forbeholdt kvinder i perioder. Det er særligt tekstilproduktion. Ja. Ja. Altså, vi har i Frankrig, i Flandern og i Vesttyskland såkaldte beginer. Altså, det er en klosterlignende selskab, en gruppe kvinder, som lever autonomt i deres egen hus, næsten som nunner, men de må forlade kloster igen. Altså der værtslige nunner, kan vi næsten kalde den. Og de var specialiseret i tekstilproduktion og har produceret store mængder af tøj i høj kvalitet. Det er en typisk kvindehåndværk. Ellers når vi ser på Danmark, der har vi jo jydepotterkoner. Mm. Det var en stor held for en bondemand, hvis han kunne gifte sig med en jydepotterkoner, eller en datter af en jydepotterkoner, som var velbekendt med fabrikation af keramik, som var efterspurgt i hele Nordeuropa og Centraleuropa. Du finder jydepotter i Lüneburg, du finder det i Amsterdam, du finder det i London, fordi det var en højkvalitetsprodukt, som vi ved senest fra senmiddelalder primært blev fremstillet af kvinder. For at komme tilbage til det her med reenactment og rekonstruktion af de her middelalderhåndværk, hvor længe har det været en del af
ligesom det faglige, altså det her med at studere fortiden ved at rekonstruere de her metoder. Ah, altså det hænger sammen med den såkaldte material turn, ja. Det er noget fra 1970'erne, vil jeg sige. Den begynder jo med en begejstring for de gennemsnitlige mennesker, som bor i købstad eller en landsby, de skal jo også udforskes, og ikke bare primært konger og grever og hertuger og de fine folk. Og så begyndte også spørgsmål, hvem har levet alle de fine produkter, hvem har levet alle de keramik, som vi finder som arkeologer og som vigtigste kildegrupper. Og der begyndte nu en mere nøjagtig tradition at se på genstande, analysere fremstillingsteknik, og reenektorer har også begyndt at rekonstruere den fremstillingsteknik. Ja. Altså. Hvor meget fylder praktisk arkeologi, eller det her reenactor? Nu nævnte du, at I havde smedeværksted herovre, men hvor meget fylder det i den arkeologiske proces? Men det er en sidegren i virkeligheden. Altså den største del af akademisk forskning er fokuseret på at studere genstande, på at se på håndværksspor i virkeligheden, og for at rekonstruere. Men jeg anbefaler at tage kontakt med moderne håndværkere eller håndværkere, som arbejder på middelaldermarker og drøfter forestillinger, en arkeolog har, hvordan en genstand bliver fabriceret med en reenactor. Hvor god er kommunikationen så generelt mellem de her to miljøer, mellem det akademiske og det praktiske? Altså jeg har kontakt til mange reenaktorer, som arbejder med pottemageri eller skomageri eller tøjproduktion. Når jeg ser på fremstillingsprocesser, så vil jeg altid også drøfte det med dem, om det giver mening og hvordan det fungerer. Ja. Men der er mange kolleger, som ikke tager kontakt og går mere den akademiske, teoretiske vej. Den intensive studie af genstande, den er lidt tilbagegået. Godt. Jamen, jeg tror egentlig, det var det. Tak, fordi du havde lyst til at være med i podcasten. Selv tak. Det var en fornøjelse. I retningslinjerne for bådholderne på Horsens Middelalderfestival står der flere konkrete regler skrevet. Heriblandt, eventuelle skilte skal laves af træ eller læder, og teksten skal skrives med en skrifttype, der ikke bryder med det historiske udtryk. Der må ikke benyttes moderne skilterammer. Det gælder blandt andet A-skilte eller digitale print, der ikke har et korrekt historisk udtryk. Festivalen har tilladelse at fjerne eventuelle fravigende skiltningsmetoder. Andet sted står der. Det er selvfølgelig også vigtigt, at varer solgt i boder på festivalen hører ind under perioden 1350-1536. Vi godtager derfor ikke synlige moderne materialer eller afbildninger af ting, dyr eller symboler, som ikke fandtes i middelalderen. Dog er retningslinjerne mindre konkrete, når det kommer til selve vurderingen af, hvad der repræsenterer senmiddelalderligt håndværk, især fra fag til fag. Denne viden, som er specifik og tilegnet gennem længere tid, må håndværkerne først og fremmest selv stå med. Hvordan kommer man i gang med at lære med et middelalderistisk håndværk? Og hvor har de enkelte håndværkere deres viden fra? Vi skal nu møde den første af dette afsnit to håndværkere. I det min medvært Lasse interviewer Marianne Landrock, der er selvstændig i det lille foretagende Pileliv. Velkommen til dig, Marianne Landrock. Kan du ikke lige starte med at præsentere dig selv lidt, og hvad det er, du laver af middelalderhåndværk? Jo, altså jeg er pilefletter, passioneret pilefletter, og har flettet i 26 år eller sådan et eller andet, og lært af mestre rundt i hele Europa, og min hovedmestre er i Irland, hvor man har beholdt fletten helt fra før Kristi fødsel, for de har været fattige over i Irland, så de gik ikke over til plastik, da resten af Europa gik over til plastik, de bibeholdt fletten. Så jeg blev grebet af pilen i 98 eller sådan noget, tror jeg det var, ja. Og så har den bare været min følgesvend lige siden. Så, og det passer jo fint med pileflet, fordi det er sådan et gammelt håndværk, og et autentisk håndværk. Så det passer meget fint med middelalder. Og hvor mange år har du så været bådholder op på Horsens Middelalderfestival? Det har jeg siden 2001. Det var første gang, jeg kom, hvor jeg var med nogle af mine venner, og vi lavede en primitiv båd med træ og tæpper, og jeg ved ikke hvad. Så havde vi et år, hvor jeg havde en parasol, som jeg havde
syede nogle stribede stofstykker på, så det lignede en middelalderbåd, og så blev det bare det værste regnvejr, og alt det plads kammerne vort, og jeg måtte hjem og hænge det op hjemme med mine forældre i Horsens. Og så købte jeg et middelaldertelt, som jeg har haft lige siden. En kopi af et middelaldertelt, som jeg købte ved Sherwoodskoven af en, der hed John Waterfall. Okay. Og det er vandtæt og vindtæt, og det er fantastisk. Ja. Ja. Er du så også rundt på sådan andre middelaldermarkeder? Ja, altså jeg har været på København, KKM, Københavns, ja, okay, men i København, i Valbyparken. Men det er jo dyrt med den bro der. Ah. Så, og benzin, så det er, fordi, altså, pileflet er et gammelt håndværk, og selvom jeg får en okay pris, så kan det jo slet, jeg kan jo ikke konkurrere med det, man ellers sælger her i den her verden her, vi lever i, for det tager jo lang tid at flette en kurv. Mm. Og hvis jeg skulle have en timeløn, der bare var mindstelønnen, så kunne jeg jo ikke sælge noget som helst, vel? Så man skal sådan lige, jeg kommer nogle steder, hvor jeg ikke skal betale, men til gengæld så sidder jeg og fletter, og på den måde er jeg så en attraktion. Og jeg hører fast til op på Spøtrup Borg også. Det der er mit problem, det er at have tid nok. Fordi der er mange, som gerne vil have, at jeg skal komme, fordi jeg er et levende værksted. Jeg sidder og fletter, som man gjorde fuldstændig gamle dage, ikke også? Så er jeg lige har en fælkosaks, som er moderne, i stedet for en flintesten. Okay. Ikke også? Det er sådan set det eneste. Ellers så høster jeg selv pilen, og håndhøster det, og sorterer det, og bløder det op. Altså, det er fuldstændig som i middelalderen, og før middelalderen endda. Så du sidder også og fortæller meget om hele historien bag håndværket, og videreformidler det til gæsterne, der besøger din bod. Ja, og det kan folk godt lide at høre om, fordi håndværket er jo væk i dag, altså det rigtige håndværk, ikke? Også hvor man kun arbejder med hænder, der er jo maskiner på det hele i dag, og der er nogle gange, jeg oplever, at børnene, selvom der er en ridderturnering, så vil de hellere sidde og kigge på, fordi det er jo sådan nogle gentagende bevægelser, man laver, så man kommer ind i en eller anden rytme. I gamle dage, der så man jo bedsteforældrene sidde og lave noget, men det ser børnene ikke i dag, så de er sådan helt, har du selv lavet det? Og så kan de sidde ved mig i timer og bare sidde og kigge. Og så er det jo det, at jeg har flettet i Irland. Så jeg har en masse historisk med fra Irland. Blandt andet er der en irsk flet, som er fra før Kristi fødsel. Og nu også lige sådan for at vende lidt tilbage til Horsens Middelalderfestival. Ja. Oplever du så, at der er nok, synes du, der er nok håndværkere? Nej, det synes jeg jo er ganske forfærdeligt. Og den eneste grund til, at jeg tror, at jeg stadigvæk er i Horsens, er, at jeg er født i Horsens. Ja. Fordi jeg har været meget stolt af Horsens Middelalderfestival. Og for mig har det betydet rigtig meget. Og for mit liv, fordi det var fantastisk første gang, jeg var på det. Det var min lillebror, der fortalte om det. Men dengang var der mange flere håndværkere. Der var saltsydere fra Læsø, og der var en håndsmed fra Tyskland, der var oppe i... det var mest, det var inde i byen. Altså, der var bare alle mulige håndværkere, mange, mange flere. Men så kom der alt, så var det jo samtidig en folkefest. Og det skal det selvfølgelig også være, men man skal bare finde balancen i det. Så den ene håndværker forlod stedet efter den anden og tog på andre, fordi samtidig begyndte der også at opstå rigtig mange andre middelaldermarkeder. Okay. Og de kan godt være gode, selvom de er store, men det kræver... at man styrer det. Ja. Og det er jo, altså, det er jo mad og drikke, der er på Horsens, stort set. Der er næsten ikke nogen. Jeg tror, vi er en håndfuld håndværker, eller sådan noget tilbage, ikke også? Hvorfor tror du, det er, at mange af håndværkerne er stoppet med at komme? Jamen, det sagde de simpelthen, fordi at der gik for meget druk i den. Okay. Og, altså, det mad og mjød og mad, det fyldte for meget. Det kom måske til at handle mere om underholdningen frem for den ligesom, historiske formidling, historisk korrekthed. Ja, det var ligesom om, at vi bare var en kulisse. I det der, det blev sådan næsten dislalane, det også i middelalderen. Mm. Den følelse havde man, ikke også? Ja. Og jeg har også været det flere gange, men jeg har kæmpet og sagt, kom nu, kom nu, kom nu, ikke også? Fordi for det er også fantastisk, og det er fantastisk også, synes jeg, at komme op til fængslet. Det er nogle gode rammer, og de gør meget. Det gør de. Ja. Så vi må bare blive ved. Og så også, fordi kommunen er jo ind over, så
Lige pludselig, så måtte man ikke have stearinlys, og så måtte man ikke, og så skulle man til. Så blev det hele mere og mere kunstigt, ikke også? Altså, jeg har fået cirka 30.000 i udstyr, med telt og senge og tøj og dit og dat og sådan. Altså, det gør jeg jo ikke for at komme og være en eller anden kulisse et eller andet sted, vel? Så også i forhold til de krav, som Middelalderfestivalens arrangør så stiller til de håndværkere og bådholdere, der kommer. Synes du, der skulle være højere krav for, hvor autentisk man skal være, eller hvor historisk korrekt man skal være? Jeg synes, det er blevet til nu, det er, at der kommer købmænd, der er handelsmænd, som sælger, men det er noget, de har købt i Litauen eller Ukraine eller et eller andet sted, som der er nogle mennesker derovre, der har siddet og lavet. Der er også nogle vinflasker, på helt moderne vinflasker. Altså, jeg synes, det skal være mere autentisk. Ja, det synes jeg, det skal være. Jeg synes bare, det er så vigtigt at bibeholde det historiske perspektiv, især i den her verden her, som vi lever i. Så sådan generelt, hvad betyder historisk autenticitet så for dig? Hvor går grænsen sådan mellem fakta og fiktion? Altså, nu er jeg jo selv pilfletter, og jeg sidder ikke og laver kopier. Det er ikke kreativt nok for mig, fordi jeg er middelalder pilfletter, og jeg kan godt lide at lege med farverne, og jeg kan godt lide at blande mønstrene. Det, der er det autentiske for mig, det er, at jeg bare fletter, altså som man gjorde dengang. Der er vel også nogle gange, hvor man bliver nødt til at inkorporere nogle lidt moderne elementer, fordi det måske simpelthen bliver for upraktisk, hvis man skal gøre det helt, som det var i fortiden, ikke? Jo, det skal være, der skal være en eller anden balance, så autenticiteten den fylder mest. Det skal være middelalderliv, man skal mærke livet. Og det kan man også sagtens på Horsens indimellem, og det er fantastisk, med, når de har dyrene med, og folk er klædt ud, altså, og musikken, og der er så mange gode ting. Hele det her begreb omkring håndværkerlav, dets betydning her i middelalderen, er det noget, du sådan har undersøgt lidt eller tænker over? Ja, pilfletterne var i lavet med sejlmagerne, fordi vi bruger det hedder et mergelspir, som sejlerne bruger. Vi bruger Ah. den i pileflet, og der er også nogle af de knuder, vi binder, som man har haft bundet, så de var sådan i samme lav. Altså, pileflet var jo noget, som rigtig mange kunne, og nogen var jo bare noget vakkelvogn noget, men det er jo lige meget, for de kunne jo have noget i den. Det har også været sådan et meget hjemligt håndværk. Ja. Det har det nemlig været, fordi man skulle bruge det. Og man brugte jo også pilen til at lave vægge med, og så lerklinede dem. Mange tak, fordi du vil medvirke. Det var meget oplysende. Jeg vidste ikke så meget om pileflet i forvejen. Nej, jamen, så er du kommet til den rette. Ja, det var rigtig godt. Jeg brænder for det. I retningslinjerne for våben på festivalen står der følgende. Bådholdere og aktører må gerne bære middelaldervåben på Horsens Middelalderfestival. Det er dog op til den enkelte at overholde dansk lovgivning omkring våben. Festivalen forholder sig ret til at foretage stikprøvekontrol. Det er endvidere tilladt at udstille og sælge våben på festivalen. Dog skal det der meldes til festivalsarrangørerne, og salget skal ske ved at indgå en købsaftale med kunden med henblik på at udlevere våbenet efter arrangementet. Vores næste gæst, Jesper Jørgensen, også kendt som Ildsmeden, gennem flere år haft stand på Horsens Middelalderfestival. Dog deltager han ikke længere i festivalen selv, men det middelalderistiske smedearbejde har han ikke opgivet. Det er Jesper. Hej, det er Valdemar. Hej, Valdemar. Så Jesper, jeg vil jo bare lige starte med at spørge dig. Vil du ikke fortælle vores lyttere om, hvad det er for et håndværk, du beskæftiger dig med? Jo, det kan jeg sagtens. Jeg er gammeldags smed. Jeg har en lille forretning, hvor jeg smeder noget historiske smedjern til kirker, herregårde og museer osv. Og så udover det, så har jeg noget undervisning som en del af min forretning. Og så har jeg altså knivsmedekurser og den slags. Og udover det har jeg så også en del, der hedder formidling, hvor jeg rejser rundt til diverse markeder og formidler det historiske smedværk. Og det er tit historiske markeder, altså, hvad hedder det, for eksempel middelaldermarkeder. Ja. Der har jeg kommet en
i en årrække på i Horsens, og har stået og smidt og formidlet og snakket med folk og lavet lidt happenings og lidt sjove ballade reenactment. Ja, hvordan kom du i gang med det her historisk inspirerede smedarbejde? Jamen, hvis vi starter helt fra grunden af, så er det Robin Hoods skyld. Fordi at, jeg kan godt lide at skyde med bue og pil. Jeg synes, Robin Hood var sej. Og så synes jeg også, at pilspidserne var så dyre at købe, så jeg begyndte at smide dem selv. Og så blev, pilspidserne efterhånden så pæne, at folk ville købe dem af mig. Og så slag i slag, så fik jeg på grund af pilspidser bygget en forretning op. Så skulle jeg lige smide et svære også, og så smidte jeg nogle hængsel til en kiste, som jeg solgte der. Jeg gik også i gang med at smide gryder og sådan noget til dem, der laver mad på bål ude på middelaldermarkederne. Ja. Køkkenkrej og alt sådan noget. Men det er sådan næsten selvlært, eller hvordan? Ja, det er selvlært. Jeg har været på et par, eller et enkelt kursus, AMO-kursus i tidens morgen, da det lå inde ved Rådmandscenteret. De holdt sådan nogle 14-dages kurser. Der var jeg derinde og få noget historisk smedekursus, kan man sige, hvor der også var en arkitekt tilknyttet, der kunne fortælle lidt om stilarter. Men derudover, så er det selvlært. Ja. Hvad har du så brugt af sådan skriftlig materiale, for eksempel, sådan noget, til inspiration? Er det nogle historiebøger, eller er det ligefrem direkte materiale fra middelalderen, du har beskæftiget dig med? Ah, ikke så meget de sidste. Jeg har også snuset til Talhofers fægtemanual. Men det er mere i sparring med fægter. Altså, hvis de skal bruge et svær, for eksempel, så tager vi afsæt i dels fundmaterialer, dels de her fægtemanualer. Det bliver lidt teknisk, kan man sige. Men ellers så er det jo så er det faglitteratur, jeg har læst igennem. Det er jo fundmateriale, det er arkeologiske skrifter og bøger, og det er håndværksmæssige skrifter. Hvad betyder begrebet historisk autenticitet for dig? Jeg tænker jo en del over det. Igen, jeg har nogle kunder, jeg skal forsyne med noget smedjern, og så bruger jeg de her kilder, som vi var inde på. Det kan være fundmateriale, og det kan være skriftlige kilder, henvisninger. Det bruger jeg jo så vidt det er muligt. Altså, vi kan jo ikke lave en en-til-en kopi af en økse, for eksempel. Mm-hmm. Vi kan jo ikke lige udvende det jern på nøjagtig samme måde, som man gjorde det. Det kan man sige. Så er der noget af det, at der er noget uautentisk i råmaterialet. Vi kan så ramme vægt på den her økse. Vi kan ramme mål på den her økse. Vi kan ramme formål og udformning på den her økse. Det er sådan set tilstrækkeligt for mig. Hvis jeg har en økse, der vejer det samme som den, man har fundet, plus minus måske 10%, mm-hmm. 5, alt efter hvor vi er, så er det fint for mig. Jeg rekonstruerer jo også værktøj, som bliver brugt håndværksmæssigt, for eksempel til vikingeskibsmuseet. Autenticitet betyder noget på den måde, at vi skal formidle noget historie, men vi skal også gøre det spændende. Altså, vi kan godt sætte os ned og læse nogle historiske bøger, men vi skal også ud med det her, og det må man gøre på forskellige måder. Hvis vi tager Horsens for eksempel, jeg synes, det er en god blanding af god underholdning, hvor vi skaber en oplevelse for familier og børn. Der er noget autenticitet ind i det, men vi sørger også for, at det er tilgængeligt for folk. Så jeg kan huske, at jeg selv startede som reenactor. Det var herredyr og skarpe udstyr. Så skulle man også finde tid til at sy det sammen og så videre. Så jeg vil sige, at autenticitet, det er noget, man stræber efter. Altså, man skal have sig et mål, og så på et tidspunkt, eller så arbejder man så hen mod målet, og der kan være de her faktorer, der spiller ind, at man ikke lige har rådet den dag, eller den måned, eller det år. Men man bygger sig op til at blive mere og mere autentisk. Det er noget sandsynligt. Ja. Hvad med kreativitet? Hvor meget skal der sådan være plads til det? Så kreativiteten, den er... Altså, den er kun i forhold til fremstillingen, men ikke i forhold til fasongen, eller hvad man kan sige. Mm-hmm. Jeg synes ikke, man kan tillade sig at smide for mange pigge på en økse, hvis ikke det har været fundet det gang. Så begynder det at blive fantasy. Og fantasy er også spændende, men det er en anden historie. Så er det ikke middelalderformidling eller weekendstidsformidling. Yeah. Og så her sætter jeg grænsen med kreativitet umiddelbart. Yeah. Det er min personlige holdning.
Og så har jeg lige et sidste spørgsmål. Du nævner Horsens Middelalderfestival, hvor du har været flere gange før. Og du nævner også, at du kommer på en del andre festivaler. Vi har haft en anden, der udtrykte det her med, en anden håndværk med, at der måske ikke altid helt så meget håndværk repræsenterer sig festivalerne, som man kunne godt være interesseret i. Og du kommer heller ikke selv længere på Horsens Middelalderfestival. Er det noget, du... Hvor, er det på grund af det måske, at det er et sted, hvor der er mere fokus på det der festivalstemning og det sjove, eller på gøjlet, eller hvad er dine tanker omkring det? Lige i forhold til Horsens Middelalderfestival, så var jeg meget glad for at komme der. Der skete blot det, at jeg lavede en skriftlig lejekontrakt med en godsejer i forhold til at leje hans smedje på hans gods. Og i den kontrakt, der indebar det, at jeg deltog i det årlige høstmarked, som godset afholdt. Og det var det eneste, jeg ikke kunne afvige på et helt år. Så jeg var nødt, og det lå samtidig med Horsens Middelalderfestival. Så det er simpelthen på grund af en lejekontrakt, at jeg måtte takke nej til at komme til Horsens igen. Så jeg ville meget gerne til Horsens, men det kunne jeg ikke. Nej. Så ville jeg, hvad hedder det? Jeg forbryder mig mod min lejekontrakt på smedeværkstedet. Og hvad med dem her med sådan, synes du, håndværk generelt er repræsenteret nok på de her markeder? Jeg synes godt, der kunne være mere. Jeg har været til et middelaldermarked i Nordtyskland, der kun var håndværk. Og det var glasbluster, og det var, hvad hedder det, det var pilefletter, og det var en, der slog tråde. Det var meget raffineret. Det var en anden rejse, kan man sige. Og så for mig som nørd, og der går ind i faglitteratur og håndværk, der er det super interessant for mig. Jeg kunne godt savne noget mere håndværk på middelaldermarkedet rundt omkring. Det var egentlig det, jeg havde spurgt om. Tusind tak, fordi du lyst til at være med, Jesper. Boder med håndværk spiller for mange en stor del af oplevelsen ved at deltage på en middelalderfestival. Det er essentielt for indlevelsen i den illusion, der med festivalen skabes, hvormed man kan drømme sig væk til en fjern, fortidig verden. Men middelalderistisk håndværk er ikke kun sjov og spas. Det er discipliner, som mange dedikerer utallige timer, for ikke at sige en stor del af deres liv til, og som involverer megen viden, som kan være svær at opnå. Og så kan den også være med til at udvide vores eksisterende viden om den historiske middelalder, blandt andet ved at bidrage til den akademiske vidensproduktion. Vi vil gerne fortsætte på dette spor i det næste afsnit af Middelalderlig, i det vi tager fat i et helt specifikt håndværk, samt også hvordan dette benyttes til en eller anden grad af alle aktører og håndværkere, samt utallige entusiaster på festivalen. Vi skal nemlig tale helt specifikt om produktionen af middelalderinspireret tøj, samt den rolle, som dette tøj spiller i at skabe festivalens univers. Endnu en gang tak for at lytte til Middelalderlig. Som altid er du meget velkommen til at skrive til os på middelalderlig@aasr.dk, hvis du har ris, ros eller andet spændende, som du synes, vi skal inddrage i podcasten. Du må også meget gerne følge podcasten på Spotify og Apple Play og de sociale medier. Vi er både på Facebook og Instagram. Podcasten produceres af Valdemar Lenshov, Lasse Holmelund og Morten Ring Jørgensen, med assistance for Tine Nørgaard og Tina Sejer Hansen, projektkoordinator på Horsens Middelalderfestival. Vores jingle er skrevet og indspillet af bandet Moro, vores logo er tegnet af kunstneren Celaya, og afsnittets gæster var Reiner Atzbach, Marianne Landrock fra Pileliv og ildsmeden Jesper Jørgensen.